skal lige siges, at det er første gang, jeg har været på Skanderborg Festival. Jeg er faktisk ankommet en dag. Folk er meget åbne, men folk er virkelig også, for at være helt ærlig, nogle bunderøve. Altså, når man kommer som københavner, ikke? Og man så får sådan en tøs her under armen. Hvad skal man så gøre? Hvad skal man gøre for at score? Nej, ja, det kører her. Det er dyrt. Hold nærmere, du får flæk i hovedet. Okay, helt sikkert. Det er det, vi kalder... Velkommen til Jylland. Hvis jeg skulle score jer, hvad skulle jeg så gøre? En god vakadius vil ikke gøre noget, tror jeg. Hvis jeg nu gav dig et shot, ja, vil jeg så få lov til at få et enkelt kys på munden? Nej, det er ikke kun nok til. Og skål herovre, yes. Vi er på, okay. Altså, tænker du, at det her det er et scoretræk? Nej, men jeg tænker, at det er et nyt scoretræk. Jeg har en kæreste, og jeg er rigtig, rigtig glad for ham, så jeg vil bare sige tak for det her. Har du kæreste på? Nej. Okay. Men normalt så tager jeg jo penge for det. Jeg tror desværre, det er bare mig, der er for meget københavner. Og begynder at hælde shots på dem. Det var åbenbart ikke, at man skulle. Så I sjældent ikke er skåret jyske piger. Nej, men det er faktisk... Okay, nok København, men ikke i Jylland. Jamen det er det. Vi har ikke en ærlig chance. Ikke skid. Showing dance moves. Det er nemlig helt rigtigt. Hvordan skal jeg danse, hvis jeg skulle score dig? Yes. Okay. Alt handler jo om kærlighed heroppe, jo. Ja, ikke? Og alle er glade for alle. Ja, det har jeg godt. Jeg tror sådan set ikke, det er helt så svært. Nej. Som man skulle forestille sig. Jeg tror bare, man skal lave den her. Hej. Må jeg ikke få et kys af dig? Bare sådan et kys på munden. Okay, jeg skal høre en gang, er det muligt, at jeg egentlig kan få et kys af en af jer to? Ja, du må i hvert fald kysse mig. Er det rigtigt? Altid. Ja, hold op. Sådan. Det var da utroligt. Må jeg ikke prøve at give dig et kys? Hvor meget kys snakker jeg her? Bare på munden. Okay, det må jeg gerne. Tak skal du have. Det vi har lært i dag, det er, vær mere direkte for alle jyske piger. De vil have kys, Svetti, de små svin.